Velkommen alle sammen til næste episode, Geo. Jeg nåede ikke lige at filme det med rockeren. Han lavede lige en smuk, lille, sød dans hernede. Lidt bøsset, men meget, meget smuk. Okay. Altså, derover der er Mesebiome 2.475 blocks væk, og det har vi har sat et waypoint på vores nye map, minimap shit der. Og vores plan er lidt nu, fordi vi skal både bruge sand, og vi skal bruge clay, og vi skal bruge alt det, der er over i det område. Så vi er nødt til at lave en jernbane over. Det kommer til at tage lidt tid. Men det kan godt lade sig gøre. Så derfor det bliver et godt projekt, altså. Jeg kan føle, det bliver godt. Kan du ikke fornemme, det bliver sådan rart? Det er sådan en helt familieprojekt. Altså, når vi først får den op at køre, så er der bare adgang til det hele. Så hvis vi lige kigger på kortet her, så starter vi ved Maja, og så, nej, så er der ikke mere kort tilbage. Men så skal vi den her vej helt herover også, hvis det skal være i rigtige forhold. Hvis vi tager afstanden, som der rent faktisk er i kortets størrelse, så vil det svare til, at vi skulle herfra og cirka herhen, tror jeg. Sådan en god chat. Altså, jeg kan lige vise dig, er det ikke J, man trykker? Prøv at se her. Jo. Her er vi nu. Og her skal vi hen. Så hele det her stykke, der skal vi lave en jernbane. Vi skal over et hav, og vi skal over alt muligt lort, så det bliver rigtig pis. Hvor starter vi fra? Vi starter over ved dig. Og så kan vi altid forlænge den ind i byen bagefter, hvis det er. Ja. Der går lige op i spawn. Jeg tror, vi har nogle kister op i spawn med cobblestone. Ja, så løber jeg lige. Den har bare om at blive flot, så. Jernbanen. Den bliver effektiv. Det er den, flot. Den bliver startet med at lave et cobblestone-skat. Jeg har ikke lavet noget, okay, der er så stort. Det er ikke så nemt at lave flot. Så ikke lige op i mit hus, vel? Nej, vi laver det lidt. Laver det op i luften, lige op i, eller lige ved siden af. Okay, det er en flot allerede op i spawn og nak alt cobblestone, eller hvad? Nej, jeg har taget cobblestone fra min egen kist. Det er bare ikke eneste stykke cobblestone i basen. Det var satans. Nå, jamen, så går vi lige ned af mine. Jeg har noget hernede i det kamin. Eller så skal jeg... Ja, det ved jeg. Hvad fanden gør vi, Danish? Har du masser af skal? Ej. Ja. Ej. Jo, jeg har... Nej. Jo, jeg har lidt. Jeg har måske en blok eller et eller andet. Hvad har du? Den fik lige nogle kastetjerner i skalle. Oh, yes. Nå, men jeg skal lige have noget af det der cobblestone, Maja, hun prater med, hun har. Du vil lige få mig på hullet. Nå, du faldt ned det der hul igen, som er i din base, som du ikke har lappet nogensinde. Ja, okay. Jeg tænker lidt, Danish, måske vi skulle... dø for helvede. Gå herover, og så starte den her lige så stille, sådan bum. Ja, det tænker jeg. Og så laver vi den. Bakken her, så den ikke er i vejen for det, hun har ryddet. Det er rigtigt. Vi går herover og starter herover. Så vi laver den der, og så går den op her, og... den her vej, og så skal den så til at svæve lidt, fordi hvis vi laver den til at svæve lidt, så slipper vi for at skulle slås monstre op, hvis det var for... Åh, oh, yes. Bare ikke for svævende, fordi så ender det med at blive pissegrimt. Så bliver det bare sådan en lang snor, der bare hænger tværs over kortet. Kan du huske, IH, var det 2? Ja. Kan du ikke huske den der togbane, der var der? Jo. Den der, der var, altså den der gik helt op i skyerne. Det var, der var, på anden sted, der sad, der var en solid lokpille hele vejen ned til jorden, mand. Og kæft, det var sindssygt. Det var helt åndssvagt. Det var simpelthen det værste projekt i verden at lave. Det var mareridt at lave, og vi døde så mange gange undervejs. Og sådan. Det var forfærdeligt. Forfærdeligt, siger jeg det til dig. Men nu har vi den fordel, at vi har de her sko, hvis vi falder ned. Ja, så sker det. Vil du ikke sætte nogle faktorer undervejs? Ejs. Ja, lige hvis det der, det sker, ikke? Så. Der var lige sådan en... vi har den der... ninja-stjernerne der. Kan du ikke sætte nogle fakta derop, Dennis? Der spawner jo lort og gøjler. Jeg har faktisk ikke nogen. Nå, men jeg har 3 stacks her. Værsgo til dem her. Tasser de her. Så hopper jeg lige frem og begynder at sætte noget her. Ja, så... Så kører jeg bare fakkel mode her. Befakler de den? Jeg fakler lort, det gør jeg sgu. Men så er det fedt nok, fordi indtil vi får råd nok til at lave en jernbane, vi har selvfølgelig ikke nær jern nok til at begynde at lave en jernbane, vi har ikke engang nogen jernfarm endnu. Så kan vi jo bare bruge den her til at hoppe på. Med vores kunne gøre noget smart. Hvad er det? Fordi ude i det der mesebarium der, der låner jo en hel masse skinner. Altså jeg har jo taget nogle af dem med. Åh, ja. Så vi kunne spare lidt der, men det er nok ikke nok. Det er nok ikke helt nok, eller? Det tror jeg, det bliver dyrt, det gør det. Jeg har noget vin, du kan få. Ja. Nå, man kan ikke ramme en enderman med en kastestjerne.
Oh, ja, hold da op, så. To sekunder, jeg skal lige starte forfra her. Oi. Det er et farligt projekt. Hvorfor gør vi også det her om natten? Pas. Jeg havde ikke gjort det. Lad nu være, vi bliver plukket. Goddammit, mand. Hvor er den der? Oh, creeper. Creeper. Du skal ikke plukke den herover. Kaster stjerner efter dig, mand. Sådan der. Godt lavet, Dennis. Godt lavet, mand. Der ligger bare shurikens alle vejen derude. Måske skulle vi have lavet den dobbelt i stedet for bare enkelt spåde. Nej, det er bedre med dobbelt. Eller med enkelt. Det er skal vi ikke lave en jernbane? Jo, men vi sætter bare skinner på her. Jo. Det er ikke noget problem. Lave en anden jernbane under jorden, eller? Det her, det bliver jernbanen. Efter det tid. For helvede. Ej, hvorfor er det også, vi gør det her om dagen, altså? Eller natten? Ej! Ej, du giver mig shuriken i stykker. Jeg kan godt lide, at du har, sådan en pil i røven. Ej, jeg kan ikke ramme den, mand. Den står lige dumt sted eller noget. Det var da utroligt. Har I fået den? Jeg tror, ja. Det bliver dag nu. Åh, super nice. Jeg kommer lige op. Åh, lækkert. Lækkert. Åh, der er pumpkin her. Nice. Mig røv, de der sko, de er både en forbandelse og en save. Og så det. Ja. Han skyder stadigvæk. Eller der er et eller andet, der skyder. Det er mig, der kaster... Kaster et pil. Og ikke ramme det, jeg gerne vil ramme. Hvor du ramme mig? Nej, der stod et skelet derude. Danish? Ja? Min shuriken er gået i stykker, og der er en zombie, der er træls. Nu er den død. Tænker jeg, at I to, når I går bag, vi kan så ikke lige grave sådan nogle skrænter på siden væk, så ikke at mobsene kan hoppe op på sporet. Nu er du foran, så. Nu er du foran, så skal jeg nok klare det her. Ja, jeg hopper op og fortsætter. Du kan lege lidt med hestene, skat, ikke? Nej, det er en lille pony. Det er det bare sådan noget, der kommer til at tage 6.000 år. Lige nu der er vi på minus 56. Oh. Og vi skal være på minus 2.400. Altså, du kunne også bare have lavet den højere op, end det, du har lavet den her, jo. Nej, fordi så ja, det være... Det skal du alligevel, hvis du skal igennem junglen, nu skal du. Jo, men jeg tænker, der rydder vi bare, et par træer, ikke? Det er et par træer. Altså. Den her jernbane, den vil... Altså, der kan ikke være to på den her jernbane, altså. Der kan mindst ikke tre. Altså, jeg har man bare, kan jeg altid har bare udvide den, skat. Nu skal vi bare lige have et spor derhen, ikke? Ja, det kan godt tage lidt tid. Det er, at knokler så hurtigt, som jeg kan shift-klik. Altså, jeg ved, du tør for cobblestone dog. Jeg har masser, jeg har masser. Jeg har også. Så jeg er din bank. Jeg tømmer lige inventory her, så du kan tømme. Prøv at se, det var federe, hvis vi havde sådan, det var sådan tre en. Fordi så kunne man lave sådan nogle sider på det. Du begynder bare at lave siderskat. Værsgo. Du ved ikke at tage det hele, eller hvad? Nej, ikke alting. Altså, jeg skal da ikke blive for tung, du ved. Så falder jeg ud over kanten nemmere, ikke? Mere bare. Går du i gang med at lave sider nu, Maja? Hvad skal jeg? Jeg tager det i siden, når vi løber tør. Jeg tror lige, vi fast forwarder til der, hvor vi sådan set er ved at være lidt længere. Er det... Sige til en halv time. At den kommer ud, hvor man kan se os, eller se mig og de andre. Det ved jeg sørme ikke, men nu er vi kommet til Mesa Biome alle sammen. Det er taget en halv time, tre kvarter, tror jeg. Hvis vi kigger på mappet, så ja... Her starter jernbanen, og det var her, vi cuttede. Og så har vi bare den tærpet over her. Lød tør for cobblestone lige her, ned ad mine. Cobblestone herover til, lød tør for cobblestone mere. Og så løb vi hele vejen herover, hvor vi så er nu, hvor jernbanen knækker og går op. Så nu skal vi bare have lavet jernbanen på alt det der. Amazing. Amazing. Simpelthen nice. Og nu er vi her. Jeg ved ikke, hvordan jernbanen skal gå, men skal fortsætte lidt endnu. Skal vi ikke lige køre den ind til Superama? Jo, lad os lige gøre det. Nu er vi i hvert fald officielt inde i Mesa Biome, og vi har været igennem mange andre biomes, så det vil sige, at vi har jo glæde af alle de der forskellige typer af ting, vi har stødt på. Og så ved jeg ikke helt, jeg tror planen var, at vi vil lave enten en ice road og bruge både, eller vi vil lave en, hvad var planen? En rigtig jernbane. En reelt togbane, jeg lød tør for cobblestone igen. Jeg synes, vi skal lave den der med isen, for det lyder rigtig sjovt. Isen går det meget hurtigere, men så vil du ikke have mulighed for at sætte fragtvogne eller noget på. Den tager igen. Nej. Det er sindssygt meget is, vi skal have fundet. Ja, men okay, så igen, hvis det er så lige meget jern, skal vi så også have fundet, hvis vi skulle lave den af rails. Ja, det, så kan vi jo vi kan loote alle de her... Er det rigtigt? Det er faktisk rigtigt nok.
Der er jo sindssygt mange skinner herude. Hvor fanden skal jeg egentlig køre den hen til? Skal jeg bare køre den op til den platform, vi startede så smukt på? Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det. Nu begynder vi snart at have monstre igen. Glæder mig lidt til, når Benny han kommer ind, og så siger til Benny, og så spørger han, hvor fanden er jeg så om hende, hvor er jeg henne? Ja, du, op til Majas base, og så den der cobblestone sti, bare fyld den. Så går han bare totalt i tøle, mand. Selvom man hopper, så tager han stadig 1000 år. Så laver vi sin... Jeg kan, jeg har ikke med cobblestone, du tør lige der. Ja, færdig. We did it. We did it. Jeg har ikke kastet en cobblestone til dig, skat. Men så skal vi så bare til at flytte alle de der fucking fakler igen. Og fedt, mand. Det er det mindste problem. Det er det mindste problem. Ja, det er tør for hvis I lige sørger for, at der laver sådan en stopklods her, fordi det sådan ikke kommer til at køde over. Det er der nogen, der kunne få på. Ja, planen var lidt, vi ville have det ind på, vi kørte det her ind. Nå, kan vi godt dreje det? Ja, jernbanen kan sgu da godt dreje. Vidste du ikke det, skat? Jo, det er bare sjovt. Det var bare sjovt, du sagde det. Ja. Jeg tænkte på, godt tænke mig nogle gange, så bare stikke sådan en aubergine op i røven på dig. Det synes jeg bestemt ikke. Og du er også bare sjov, jo. Det der par, der var det der åndssvage lavtv-produktion, ja, det er. Jeg ved det godt. Det er det, jeg hvad hedder det nu? Men kan ikke vakle ud over sådan en fødsel? Nej, det kan vogn ikke. Vogn kører rimelig stabilt. Men så kunne det være fedt, hvis vi kunne skaffe rails nok i den her forbandede biome til at... Jeg skal altså have noget lys. Jeg er lige ved at sætte en hel masse rundt omkring her. Så vi lige får lyset godt op. Kul er okay. Pumpkin seeds, nej, det har vi stødt på. Jeg sagde til hende, jeg hele tiden, der, hvor jeg døde henne. Jeg ved ikke, er det fordi, jeg har måske efterslagt nogle ting, der så er, at jeg står sådan. Nej, det er det seneste death point, det vil den hele tiden vise. Det viser de to sidste. Så er det, fordi du døde så meget, så er det selvfølgelig. Så han bare tænkte, det der, det... Det kan ikke betale sig hver gang jeg spiller filmen, så står det bare sådan... Incoming mobs, mand. Incoming mobs. Jeg har det helt fredet hernede. Der er ikke nede i de der grotter der. Ikke en eneste mobs. Det må jeg, fordi jeg har dem alle sammen. Nej, hvad laver du, mand? Jamen, jeg springer... Ja, det, jeg sørger bare for at arbejde, vi hurtigt gør, det er bedre end TNT. Jeg kunne... kæft, der er dejligt mange rails her, mand. Du skal derned. Ja, det er godt, men jeg tænker lige, at jeg vil vente til, det bliver lyst. Er du bange for mig? Yeah. Er du bange for mig, hva'? Yeah. Ja, bare lad de kendte, mand, gå rundt hernede i mørket og dø alene, mand. Det er det også. Hvorfor har I bare sat sådan 4 eller sådan noget, 5 borde? Er du noget? Ja, hva'? Er du noget? De her crafting tables. Ja, det var, fordi jeg lollede den. Okay. Kan du ikke lige have lollet den der anden, du havde, som der reparerer ting? Og tool, åh, det kunne egentlig godt. Mit toolforge. Det havde nok været smart egentlig, ærligt talt. Oh, shit, kommer lige ninja zombie der, mand. For the sakes of fucks. Jeg ved ikke lige, hvorfor min den duer ikke rigtigt. Ej, jeg er så ked af det, hvis der er så mørkt på optagelsen. Det er shaders og mørke, det er ikke særlig gode venner. Altså, det er virkelig mørkt. Sådan der. Face. Jeg har lidt rails nu. Er du nede i mit hul? Dit hul? I'm not saying anything. Kan vi ikke lige vente til senere, hva' skat? I'm not saying anything. Danish, han sidder der og bliver helt rørt og generet af, hvad der skal ske. Hvor er du henne, skat? Jeg er nede i et eller andet hul, jeg kan vide, hvor jeg er. Ja, det var der, hvor jeg var. Nu er jeg gået væk derfra. Der er mange rails alle steder. De skal bare tage, skat. Det er til jernbanen. Ikke tag det. Vi kommer og plyndrer villagernes land, fjerner land. Det er fordi, vi lavede jernbanen sådan lige midt igennem sådan en landsby næsten. Så er det slut med jeres fredelige liv. Så er storbyen kunne komme. Kommer storbyen og indtager det hele. Skal du ikke zombie? Jeg gider ikke det der pisse af dig. Der er mere her. Pow! Og så Danish, hvordan går, hvad er status PT'en? Jamen, jeg er lige ved at lyse op her, så om nice. Jeg bare sådan nogenlunde. Lækkert. Vi er i gang med at suge alle rails, for det er godt, det er sjovt, det her landskab, det ligger bare sådan tilfældigt. Ja. Der er mere rail derovre, det er sådan om, at det er sådan, mesaen har lagt sig lige midt i. Hvor er du? Jeg tror, der er en creeper lige om bagved dig. Ej, det siger du efter, den er sprunget, tak!
Fuck, mand. Douche, mand. Ja, det er derfor, jeg skræk sådan lige før. Det var, lige der. Det var faktisk meget sjovt. Lige den der creeper-eksplosion, den mindede mig om noget meget værdifuldt. At jeg har spillet Minecraft så længe, at jeg ikke engang er bange for det. Jeg stiller mig bare med ryggen til, tænker, om den kommer, jeg kan ikke rigtig gøre noget. Så bum. Så ved, bare sådan. Jeg vil ikke bare løbe. Nej, men når den først er så tæt på, så er der ikke andet at gøre end bare ved ryggen til, så bare håbe det bedste, altså. Bare lige ved ryggen til. Buh! Nå, ja, så er det jo. Og vi skal fange det her flesh for dem, fordi at det kan villagerne godt lide. Ja, men du kan ikke fange så stor mængde skat. Det er 136, vi skal have dem. Er der en, der kan begynde at lave sådan en ved siden af? Ej, for helvede. For helvede. Vi skal lave den noget ved siden af, så vi kan få noget lys på vejen. Jeg fik det hen. Jeg bare sætte sådan en op på den siden der. Nå, fuck, det var smart. Jeg sætter lyset på siden. Skal vi ikke have sådan en ekstra ind på siden? Skal du godt klare, hvor mange blocks der vi snakker om? Du skal sætte bare en ekstra linje på siden. Det kommer til at være 2.400 blocks. Dividere det med 64. Det giver, ja, det ved jeg sgu ikke engang, et par millioner, milliarder, ikke? Det er en del. Hvorfor er det? Er det ud af vognen? Hvorfor skal du kan ikke falde ud af vognen, imens du hopper ud af vognen aktivt eller stadig andet. Jeg kan selvfølgelig se, at der opstår måske et problem, hvis der er en, der tager den ene retning, en, der tager den anden retning, og det så hopper ud af vognen, fordi så hopper de nok ud over kanten. Så må man skulle lige skrive i chatten, at man lige er på vej. Jeg tager jernbanen. Altså, vi skal bare have to kørende, jo. Ja, du laver bare en til, skat. Du er velkommen. Go for it. Bare lige ved sådan af. Du mener ikke seriøst, du gør det, vel? Jeg var jo begyndt et andet sted, jo. For satan, da. Jamen, du stoppede også igen. Det var fordi, I bedre om det. Au! Ja, det var ikke mig. Det var en zombie. Så laver jeg lige den her bitte jernbane her. Det bliver simpelthen så godt. Prøv at det her, den her server, ikke? GHV5, ikke? Der skal være kendt for den her jernbane. Om vi så skal lave den til vores... GHV5? 4, undskyld. Sorry. Men jeg mener ikke, mobs kan spawn på rails. Er det korrekt? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror det ikke. Jeg har set nogen, der laver netherhop, så dækker de bare helt lortet i rails. Er det en zombie bag dig? Ja, det finder jeg ud af. Åh, fuck, det er langt. Ja, bare lige bag dig. Shit. Fuck. Skat, tænk. Hvad laver jeg? Hvad sker der med jer herovre? Hvad sker der? Jeg har sådan en her nu. Headshot, mand. Nå, men jeg sætter lige det der meget værdifulde crafting table. Har I lagt mærke til det? Jeg har fortsætte. Har det regnet på et tidspunkt? Ikke mens vi har været på vej herud. Jeg synes, at alle bloksene er skinnede. Er det Clay, der har den tekst, der er sådan skinnende? Ja, det er det. Der er en lille lort. Der er sådan et, hvad er point med det, du laver, skat? Du løber ud, finder en masse monstre og tager dem med tilbage. Kan du så ikke bare lade være med at løbe ud? Ej ja, det er faktisk rigtig flot. Det skal I bare fortsætte. Jeg har brugt 1,5 stack allerede. Der kommer jeg ikke så langt med. Ej, det bliver et mareridt det her, mand. Ja, det kommer til at tage lidt tid, det her. Og så skal der bygges en supportpiller for hver tredje. Hvad er det, vi skal have brug på hjernen? Ej, mener du seriøst, du vil lave den her hele vejen tilbage også? Hvem? Hvad? Ja, det er Maja. Nå, hun vil prøve at lave det der. Hun laver nok sur i det, og så er det sådan halvvejs, halvfærdigt lorteprojekt. Hun er Benny til at lave resten. Det tror jeg sgu ikke, Benny gider. Kan det passe, der måske er noget mere jernbane her? Vi skal lige have suget alt jernbane ud af de her ruiner her. Ja, men det her, det kan jeg ikke lide. Hvor er du på vej hen, Danish? Jeg er lige ved at lægge noget jernbane. Okay. Der er sgu ikke meget jernbane her. Kom efter dig. Det er dogne vilde, jeg skider i. Du kan godt have lavet det mere. Det var det derfor, du døde i det. Alt er bare glinsende nu. Altså, alt sand og sådan noget, det er også bare glinsende. Ja. What the fuck is going on here, altså?
Bum, bum. Jeg tror, kan det godt regne i den her biome? Nej. Det kan være, at det regner i andre biomes, og så tænker den bare, at den vil, altså, den vil give det der tekst, som alle bare får. Jeg tror det er. Det er nok det, der gør det, så det regner nok i en af de andre biomes. Der regner ved den lige ved siden også. Nej, det er også overskyet jo, for satan da. Det kunne jeg have sagt jer selv. Ej, det kommer til at tage 1000 år at lave rails hele vejen. Oh, ja. Der er så nok nogen, der sidder nu og tænker derude. Nej, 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 sikke en flok fucking noobs. Hvorfor lavede den ikke bare en nether hop? Og ved I hvad? Det kan jeg ikke svare på. Det er fordi nether er et farligt sted, ikke? Og det er ikke sjovt. Men vi ved jo ikke, hvordan vi hvor vi hopper hen i nether hop, jo. Jo. Det gør man faktisk. Men hvad ved jeg? Ja, det ved jeg ikke. Påstår at vide et eller andet. På nogle tidspunkt, ja. Men ja, altså det er simpelthen, vi gider ikke nether, fordi så er det ikke sjovt. Det er bedre bare at tage det i oververden, og så der kommer det til at blive et projekt, der kommer til altså, at tage tusindvis af år. Så har vi ligesom noget, vi kan bruge energi og tid på, ikke? Vi hygger ved det. Mit gulv skal være ligesom det her. Det er pænt nu, når det er godt. Grunden til, at vi gør det her, fordi vi skal bruge det her forbandede klæde i vores base, ja. Faktisk er det kun dig, der skal bruge det sådan rigtigt. Ej, vi kan jo alle sammen. Til gulv og tage og whatever. Ja, belægning generelt rundt i verden og under søer kan det. Altså sådan en mørk klæde, der den vil være god til under min sø. Sådan så søen bund ser ud som sådan noget mudder, mos, shit, pis, bræk, skrald, et eller andet, ikke? Ja. Jeg fandt faktisk også noget marble. Gjorde det? Ja, da vi var der i ørken, hvor jeg lige minede efter noget mere cobblestone til dig. Er det blevet eksisteret endnu? Ja, det ligger i... jeg fandt det i hvert fald i ørken, eller der, da jeg var nede og grave der. Fordi det er jo hvidt. Ja. Det er jo det, jeg går efter. Det er det, jeg har sult efter. Jeg ved. Nej, du skulle ikke have sagt til, om du tager ham dit. Okay, de har fikset det der med, når man hopper ud af en minecart, så kommer man ikke ud på siden, man hopper ud på selve sporet. Jeg kan huske gamle... Har du minecart allerede, eller? Jamen, jeg fandt en masse ind i den der band mine, men jeg har i gamle dage, når man hoppede ud af en minecart, så endte man altid på siden af minecarten. Men det endte ikke sådan på selve sporet, men endte altid på siden af den. Nu er det så fikset, det, så man ender det rigtige sted, ikke? Det er jeg prøver at sige, når jeg er med at afbryde. Helvede, pisse irriterende, altså. Okay. Jeg kan bare se, der har Gex lige været igennem. Der er sukkerkane, og det er mig. Hvad nu, hvad siger du? Eller hvad er det der? Det var lige været igennem. Jeps, der var sådan en lang gang. Der er sukkerkane her, hvis der er rumunen. Jamen, jeg har masser hjemme. Masser. Jeg ved ikke, skal vi gå tilbage, og så tage vores psykopat tools, eller skal vi gøre det her, og så bare mine efter sindssygt meget, hvad hedder det? Jern, og så bare smelte det her, og så bare tage og bygge sporet undervejs. Ja, det er svært. Det er svært. Det er ikke så nemt. En ting er i hvert fald helt sikkert, og det er, at den her episode, den er slut. Og hvis I har nyt episoden, så er I velkommen til at smide en like. I kan også lade være. Jeg skal ikke bestemme, hvad I gør. I kan selv pille jer til det røven, hvis I vil. Det er ingen, der sætter grænser overhovedet. Det her, det er GHV4 med mods, og det kører super godt. Jeg er super glad. Dennis. Ja. Du skal ikke kalde mig Dennis. Er du glad? Fordi han hedder Danish Gamer, så kalder vi ham bare Dennis. Det er meget nemmere. Og Maja, tak fordi I gad at kigge med, og vi ses i næste episode. Ja, næste.